Det bedste ved at være værtsfamilie, det var, at vi fik et barn mere. Det er jo, at man bliver del af hinandens liv. For eksempel så var vi med til Rebekkas galafest på gymnasiet, og det var kæmpe. Altså både for os og for hende. Hun havde ikke sin rigtige familie, hun havde jo os. Og vi var hendes rigtige familie i det øjeblik. 10 år efter, så er hun stadigvæk en del af vores familie. Hun skriver til min søster, hun skriver til vores kusiner, hun skriver til min mor, og hun kalder stadigvæk også mor og far. Et godt råd til en familie, der sidder og overvejer at blive værtsfamilie, det er bare at gøre det. Man fortryder ikke det, man gør. Man fortryder altid det, man ikke fik gjort.